på nu, det er, at vi lægger et board op, laver en start position, og så fortæller jeg, hvilket trick I skal lave over boardet. Hvor starter man henne, Jon? Simon says, det første vi skal have gjort, det er selvfølgelig at kickflip ud over toren.
fodbold! Ja, enjoy den der forhånd over. Den har jo begge af træ i skænden, hvor godt sidder det. Yeah!